bekymrer mig så vildt mange ting i hverdagen, men når du er på festival, så alt forsvinder. Du skal bare hygge dig, det griner, der er intet, du skal tænke over. Festival for mig er fællesskab, eufori, musikken, dans, gode dage med alle gutter. Jeg elsker at tage på festival. Bare møde en masse nye mennesker og fyre den på floor. Jeg er venner i koncerterne og det kærlighed. God stemning og gode mennesker. Det, der er sådan helt unikt ved Aya Sound, det er efterhånden, så er det en af de steder, hvor man virkelig får lov at se alle ens venner. Jeg har den dag med motion. Det er sådan en boble festival. Jeg føler bare lidt, at det er Danmarks Coachella. Sound, siger København. Smukke mennesker, to hænder op igen, hele pladsen. Lad os leve livet, og lad os leve, mens vi gør det, og elske, mens vi tager det. Tusind tak, Aya. Tusind tak, København. Set hånd op i vejret for sensommernetter i Danmark, for hyggelige mennesker, for god stemning, for fede tider og for Aya Sound! Aya Sound, alle sammen hænderne op!